Goddag, og velkommen tilbage til Abens Røv klør sig. Ja, tidligere i dag der fik vi snakket med en mand, der havde en tidsmaskine med. Det gik desværre sådan lidt ud på at slå nogen ihjel på et tidspunkt. Det var ikke lige helt planlagt, skal jeg alene indrømme. Men vi skal have det sjovt i dag. Senere får vi besøg af Irvin Sislak. Så kan vi høre, hvad han har at sige. Ja. Så synes jeg, vi skal tage et kig på den, der står herovre, som er Ølpong Kit. Skal I se. Her står det Ølpong Kit. Her spiller det sjovt. Danmark i en dåse. Carlsberg. Hvis vi kigger ind i den. Hold det. Nok om det. Nu synes jeg, at vi skal invitere Irvin ind. Irvin Sislak. Irvin. Jamen altså, vi havde jo, altså, da vi snakkede i telefonen i dag, der vil du gerne ind. Vi har aftalt, at du skal komme hen og fortælle lidt om dig selv. Kom nu, Irvin. Irvin, altså, kom, så. Jo, kom. Stille og roligt ind, og så. Kom, så skal jeg til dig. Ja. Den har vi lavet. Det er til dig, Irvin. Stop, roligt nu. Der er ikke noget. Så, ja. Og så stille og roligt. Sådan. Goddag, Irvin. Goddag. Altså, nok drik, Mathias. Ja, jeg har sådan lidt en regel om vin, der er inde i studiet. Jamen, der er nok til vores begge to. Jeg har også gave med til dig. Ja, det er til dig, jeg drikker så godt med helt, skal det så lige siges. Jeg drikker så. Så, ja, men Irvin, du fortæller lidt om dig selv. Ja, jeg kommer fra noget, der lille land, der hedder Rusland. Ja, du kommer fra Rusland, simpelthen. Meget lille land, men der er ingen, der kender det. Altså, jeg mener faktisk Rusland, det er... Der er ingen, der kender Rusland. Det er ret sikkert på det mener jeg nu. Og så blev jeg student. I Rusland? Ja. Okay, hvordan har det sådan udspillet sig med dig, når du er russisk? Det er fordi, at jeg tog sådan en uge på gymnasiet. Ja, du skal ikke drikke herinde. Jo, du skal ikke drikke herinde. Men... Jamen så gik jeg en uge på gymnasiet, ikke? Ja, du tog en uge på gymnasiet i Rusland. Og så var der nogen, der blev studenter. Det gjorde du også, eller hvad? Enig. Du ja, det er fordi, at så købte jeg hans hue. Hvis hue? Hvis hue? Ja, det er så. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Hvem hed? Er du en, der blev student derovre. En uge efter jeg startede. En uge efter du startede, der var han blevet student derovre. Ja, så købte jeg hans hue, så blev jeg også student. Så du købte det kan du jo ikke. Dem der bærer herinde. Altså, Jamen, jeg ved ikke. Du en presse til mig. Ja, jo. Det er også fint, men du er ikke student, så du skal have på. Du skal ikke drikke herinde. Jamen, du kan ikke drikke. Du kan ikke drikke herinde. Så, på med den der. Vi skal også snakke lidt om din barndom. Hvem er det, der er din far? Har du nogensinde set Batman? Jeg er ikke en stor... Altså, jeg kan bedre lide Spider-Man. Men hvem tænker du på? Det bliver... Pingvin, det er pingvinmanden med i. Ja. Det er faktisk min far. Er pingvinmanden din far? Ja. Hvordan er det så med hvor du voksede op henne så? Altså? Min far. Din far? Ja. Sammen med pingvinmanden? Ja, i Rusland. I Rusland. Altså... Sammen med der er meget koldt. Der er meget koldt. Hvad så med Batman og sådan? Han er fandme dum. Ham kan du ikke lide? Nej. Okay. Så du ikke filmen? Jo, jeg kan godt huske. Ja. Det er faktisk rigtig optagelse direkte. Det er sådan en dokumentar. Det er løgn. Ja. Altså det er simpelthen lagt, altså Batman-filmen er dokumentarfilm. Nej, det er nyhederne. Det er nyhederne? Ja. Okay, så du... I Rusland. I Rusland? Ja. Så der kører de simpelthen med hvad, siger du? Der kører de med tennisbolde. De kører med tennisbolde i Rusland, og det er... Det sælger de meget af i år. Det er simpelthen deres... Det er deres nationale sport. Det er tennisbolde? Ja, så kaster man dem. Okay, det har jeg ikke hørt om før. Men du kan se, at jeg har været meget rolig. Ja, du virker også enormt. Jeg har meget træt. Distræt, jeg kan ikke rigtig... Fordi jeg... Hvad er det med den paraply, der var frem? Det er fordi, det er en gave. Til hvem? Fra min far, der fik det. Ja, okay. Så gør jeg mig den. Det er faktisk i bogen, det her. Det er en atombombe. Du har ikke engang med her i den. Nej. Du kan ikke... Altså først kommer du med kirsebærvin,
Det går lige til grænsen, men nu sidder du og siger til mig, at du har en... Jamen, jeg tager gaver med til dig, for at bunke. Yes. Det er jeg også utrolig glad for, at I vender et andet sted, og... Ja, jeg drikker ikke. Det var bare sådan en halloha. Aloha. Ja. Du må da også, kan jeg se. Ja, det var fordi, at... Hvor har du... Hvad er historien med den her? Det var fordi, at jeg først lige kom derfra. Du er lige kommet derfra? Ja. Jeg ringede til Det var i Hawaii for 20 minutter siden. Hvor har jeg ringet til Hawaii i går så? Der vil jeg aftale det her. Ja. Det kan ikke passe. Og så må du prøve at tænke dårligt op. Så er det så min fejl, eller hvad? Det skulle ikke forvente ikke min. Jeg er meget kendt i gæsteværelset her. I gæsteværelset? Ja, hvad fanden er det studie der måske? Det er et studie. Vi har kameramand herovre på. Ja, men det er fandme ikke aftalt. Det har vi ikke aftalt, det der. Ja, hvad har vi ikke aftalt? At der skulle være kameramand på. Det er et studie. Hvad har du regnet med? Du har kraftigt ikke sagt noget om studie. Du sagde heller ikke, at jeg kom drik. Det er altså det papir, som jeg sendte til dig, der stod ret tydeligt, at vi havde kamera på. Det blev sendt live det her til hele Danmark. Og du ikke skulle drikke i studiet. Det er fordi, at jeg ved, at du har alkohol. Men... Du kraftedeme alkohol, du er. Ja. Og så nåede du til sidst. Ja. Du er numsen, og det er, hvad man siger om det. Hvad betyder det, var? Det ved jeg ikke. Numsen er ikke, Du skal ikke sidde du og anklager mig for at være homo nu. Jeg siger, du numsen er ikke, Altså, så tror jeg, vi stopper. Ja, Irvin. Vi siger tak til Irvin. Tak til Irvin, sådan. Det er det så. Vi siger... Så tror jeg, at programmet Fuck dig. slutter herfra. Vi siger farvel til Irvin Tidslag. Fuck dig. Fuck dig ikke en gaver.